Det er så mig, der hedder Allan, og jeg bliver din nye chef. Vi står inde i huset nu, og det er faktisk ved at blive færdigbygget. Og det samme er det, vi skal gøre som lederteam. Der skal vi også bygge en organisation, som kommer til at få det her hus til at række mod stjernerne. Vi har en helt vildt ambitiøs vision om at skabe fællesskab på tværs. Børn i daginstitution, beboere med handicap, ældreboliger, plejeboliger. Noget, der er vigtigt for mig i et lederteam, det er, at vi har tillid til hinanden, men vi skal også turde udfordre os selv og hinanden på de ståsteder, vi har. Hvis du også får lyst til at blive en del af det her hus, så synes jeg, du skal sende mig en ansøgning. Eller give mig et ring, hvis der er noget, du vil spørge om.